Forestil dig, at vi kunne kigge tilbage de sidste 100 år af vores historie. Hvad vil vi se? Og vil vi kunne forstå de valg, vi som mennesker har truffet? Et århundrede mærket af krig og ødelæggelse, men samtidig en tid, der åbner vores øjne op for fred og forståelse. Vi er kommet tættere på hinanden. Og vi har besøgt nye verdener. Gennem dette program vil vi kigge nærmere på den periode, vi har valgt at kalde teknologiens og ideologiens epoke. We have at last achieved our political emancipation. We pledge ourselves. Tag med på tidsrejse gennem det 20. århundrede.